velkommen til en lille snak om kanalen. Hej. Ja, nu har vi en grund til Julevik og alt det der. Forresten, så hedder jeg Julius. Og jeg hedder Victor. Ja, Det så er mig, der har... med K. Det er min... Ja. Eller det er der, hvor jeg... Han fandt på det første design til sådan nogle her raketter. I kan måske se det lidt tydeligere på min. Og der er også en anden raket, men altså... Og på grund af, at kanalen blev lavet, det var fordi, vi ville have, at de skulle se, hvad vi havde bygget, og hvad vi kan tegne og sådan noget. Og her har vi sådan nogle raketter. Og Ja, Victor kom på den første idé med at lave en raket. Det er den dernede. Og så den allerførste raket, der blev lavet inde på den her verden, flyver vi lige hen til nu. Det er den der ugly en her. Ja, den er sådan lavet lidt ned under jorden. Ja, Men den er ret fin. Den er ret fin. Det er faktisk det helt samme design som den her. Skal vi ikke vise dem vores hemmelige base? Jo, det synes jeg sgu, vi skal. Er det ikke derovre? Skal vi ikke filme det over for min? Ja, vi filmer Det derovre. her det er en slags let's play. Vi viser bare lige vores base til. Hej, Vik. Kan du komme herover, så de lidt bedre kan se? Ja, jeg vil lige... I må ikke se den hemmelige indgang. Okay, jo, kom. Se her. Holder du den lige? Ja. Nej, jeg vil ikke helst ikke trække stikket ud. Det kan godt være, at det bliver lidt svært at se, men det er på grund af, at lige nu så sidder vi og uploader version 2 af den der... Pokémon-tegning. Ja. Og nu kan I lige Og se vi har basen. ikke rigtig lyst til at afsløre. Looks like a base. Ja, vi har siddet og replacet det hele med dem der. Mm. Sådan, nu kommer jeg også ned i basen. Se her. Så går jeg ellers bare herhen. Så kan I se Stiller mig mit her. skin. Så kigger jeg den der vej. Der er håndtaget. Så kan I se mit skin. Sådan. Kig på mig, kig på mig. Dude, kig på mig. Look at me, look Du er at altså stiv på min. Nå ja, okay. Men prøv at kigge på min. Så Han har bygget creeper-ting under... Han har bygget bomber under armene og sådan noget. Så... altså dynamit. Og nu skal I se hans skin. Han har brugt 2 timer på det. Ja. Du. I kan også se det herfra. Se. Jeg har brugt noget tid på det. 2 timer derhjemme. Men det var bare lige det, vi ville snakke om. Nå, vi ses. Ja, vi ses. Og... Farvel. Farvel. Whoopty.